Og goddag igen. Se hvad vi har her. En dejlig pizza. En frokostpizza til 40 kroner. Og det er John Olsen fra Monko TV. Vi er på pizza-restaurant, og jeg vil indtage den her pizza i min krop til 40 kroner. Så det bliver ikke meget go-tour i dag. Jeg vil forsøge at sætte Danmarks rekord i pizzaspisning for ældre fede mand. Og god dag til jer også.